Ja, så var det virkelig sådan, at jeg lå og kæmpede for at få vejret. Så jeg ligger bare der og kan sådan kigge, og så kommer skikkelsen bare imod mig, og så... Hey! Velkommen til min video. I dag der sidder jeg på mit værelse, jeg sidder lige her, og vi skal lave en storytime. Det er blevet gjort i rigtig lang tid på min kanal. Men inden vi kommer rigtig i gang, så vil jeg lige spørge, om I har husket at subscribe til min kanal, eller så må jeg så vildt gerne gøre det. Yes! Men ja, i dag er det tid til endnu en storytime. Woo! Eller hvad? Det er nemlig en lidelse, jeg ved ikke, om man kan kalde det som jeg døjer rigtig meget med. Det skal selvfølgelig lige siges, at det, I hører i videoen, er min egen oplevelse. Jeg er ikke læge eller noget, men ud fra egne erfaringer, hvad jeg sådan har læst på nettet, så tør jeg godt at udtale mig om det. Og sorry, hvis I føler noget af forkert, men hey, nyd videoen. Thanks. Jeg er faktisk heldig, at det har været sådan væk i en rigtig lang periode, den her lidelse, men nu er det altså tilbage igen, og det har været tilbage de sidste par måneder, og jeg har det hele tiden. Det er noget, der hedder søvnparalyse. Måske nogen af jer kender det, eller I kender nogen, der har haft det. Hvis I gør det, så skriv lige en kommentar. Jeg vil vildt gerne vide, om der er andre, der også har prøvet det, eller om det er kun mig. Hvis I ikke har prøvet det, så kan det godt være, at I bliver lidt forvirret og sådan, hvad fanden snakker hun om? Men jeg skal nok prøve at forklare det lige så godt jeg kan, fordi det kan virkelig være en klam oplevelse. På engelsk, der hedder det sleep paralysis, eller sådan noget. Det kan også være, at I kender det ud fra det ord. Men kort fortalt, så er det sådan lidt en følelse af, at man er lammet, når man sover og halvsover. Det er sådan, det er lidt forvirrende, så bare lyt med. Grunden til, at jeg laver den her storytime, det er for det første, fordi det er vold ubehageligt og vold mærkeligt og vold uhyggeligt på en eller anden måde. Og så fandt jeg ud af, det er faktisk kun 8% af verdens befolkning, der har det. Så jeg er altså en af de her 8%. Det ville jeg rigtig gerne have været for uden, fordi hold nu kæft, det er træls. Men jeg tænker lige, at vi starter med, at jeg lige forklarer, hvad det egentlig er. Og så bagefter, så kan I få mine klamme oplevelser med det. Det indebærer blandt andet fremmede, uhyggelige kvinder på mit værelse, når jeg sover. Ja, nej tak. Men det hedder altså søvnparalyse eller søvnlammelse. Og det er en tilstand eller en sygdom, kan man godt kalde det, hvor man sådan både sover og er vågen på samme tid. Og jeg har altså lige fundet lidt forklaring på Wikipedia. Super troværdig kilde. Bare lige sådan, så jeg bedre kan sætte ord på det. Men det er altså sådan, hvor selve sindet er vågen, men kroppen sover, så derfor så føler man at ens krop er lammet. Det er ofte en tilstand, der kommer enten når man lige er ved at falde i søvn, eller når man sådan lige er ved at vågne. Og ved mig der er det, når jeg er ved at falde i søvn. Og ja, det er egentlig bare, at lige inden jeg er ved at falde i søvn, så oplever jeg blandt andet, at der står en eller anden klam dame over i hjørnet. Og det er altså ikke en drøm, fordi jeg... Eller jo, det er på en måde en drøm, men jeg har åbne øjne, jeg kigger på det. Så det er det, der er helt... Men ja, ud fra Wikipedia, så det der sker, det er, at man bliver forstyrret midt i sin drømmesøvn. Eller sådan noget, hvor ens muskler stadig slapper af. Ja, det forstod jeg heller ikke helt. Men ja, så halvvågner man altså, så man stadigvæk er vågen, men kroppen sover. Og så er det altså her, man oplever den her lammede effekt, fordi jeg netop godt kan kigge rundt. Eller sådan, jeg kan gøre sådan her, for jeg kan ikke bevæge mig. Men jeg kan godt se mit værelse for mig. Jeg bare ligger bare... Og det er jo fucking ulækkert. Forestil jer lige, at I ligger i jeres seng, og I kan bare se, hvad der foregår rundt om jer, men I kan ikke bevæge jer. Det. Så ja, altså jeg er delvist vågen, hvor jeg kan se, men jeg kan hverken tale eller røre. Så jeg kan heller ikke råbe om hjælp, hvis det er det, jeg havde lyst til. Men altså, det er lidt forskelligt, hvordan man oplever det. Jeg oplever det meget sådan, at jeg har sådan en trykken for brystet og får sådan åndedrætsbesvær, når jeg ligger der. Altså jeg ligger sådan og kæmper virkelig for at vågne, men det kan jeg ikke. Så fordi jeg er lidt i drømmestadiet, men stadigvæk kan se, så hallucinerer jeg, eller hvad det hedder. Men det skal jeg nok lige vende tilbage til, men åh, det er forvirrende. Please følg med. Smid lige et kæmpe stort like, hvis I stadigvæk følger med. Det bliver godt det her, tror jeg. Men ifølge Wikipedia, så er det en tilstand, der varer fra få sekunder til flere minutter ad gangen. Og jeg ved ikke helt, hvor lang tid mit det varer. Jeg kigger ofte på klokken, så når jeg lægger mig til at sove. Og så når jeg ramler ind i det her søvnparalyse og endelig vågner igen, så kigger jeg på klokken. Og jeg føler altså ofte, at mit det varer sådan en halv til en hel time, når jeg virkelig har det slemt. Jeg ville ønske, at det var få sekunder, men det... Altså, så er det bare en time ind og ud af den her lorte søvnparalyse. Og nogle de oplever altså kun, at de får det få gange i livet, men mig? Jeg er altså heldig, at jeg i øjeblikket har det hver evig eneste dag. Men det er sådan i perioder, så har jeg det måske 2 uger ad gangen, og så har jeg lige pause nogle få dage, og så har jeg det igen. Og jeg oplever det faktisk heller ikke, hvis jeg sover sammen med nogen. Jeg vil altså gerne sove sammen med nogen. Og det skal jeg så også lige sige, at det ikke er en tilstand, der er farlig. Men man siger sådan, at den kommer af uregelmæssige søvnvaner, eller søvnmangel, eller stress. Og jeg er virkelig i søvnunderskud, og jeg er virkelig også stresset for tiden, så det, altså, der er noget om snakken i hvert fald. Men det er faktisk for nylig, jeg fandt ud af, at det var på grund af de her ting, og det giver super god mening. Fordi at sidste sommer, der boede jeg jo... Var ikke sidste sommer?
Det kan jeg ikke huske. Men da jeg boede med de her helt vildt forfærdelige piger, jeg havde sådan nogle roomies, der skubbede til mig, de stjal mine ting og sådan noget. Der havde jeg det rigtig meget, og det giver også god mening, fordi jeg har været sygt stresset i den her periode. Og jeg tror også, det er derfor, jeg har forestillet mig, at der stod nogle damer inde i rummet, fordi at jeg bare har været så bange for, at det pludselig var min roomies, der bare kom og altså, prøvede at dræbe mig. Og lige her for tiden har jeg sygt stress på. Jeg har så mange ting, jeg skal se til, hvilket er super fedt. Men når jeg er så stresset, så er jeg bare lammet i min halvsøvn. Men nu tænker jeg, lige skal prøve at forklare lidt mere, hvordan jeg præcis oplever det, og min mega klamme oplevelse, jeg har haft med det. Men inden jeg gør det, så vil jeg lige hurtigt understrege, at det er ikke det samme som en lucid drøm, eller en lucid dreaming, hvis der er nogen, der har hørt om det. Det er jo sådan en klar drøm, hvor man sådan er bevidst om, at man drømmer, og man sådan kan styre sin drøm, så jeg kan sige, nu flyver jeg over den der mur, og så flyver jeg over den mur. Det er ikke sådan, jeg har det. De er nemlig som regel ret fredfyldte. Det kan jeg ikke ligefrem prale med, at mine de er. Men ja, ofte hvis jeg ligger og bøvler med at falde i søvn, så når jeg endelig lige er ved at falde i søvn, så kan det pludselig ske, at jeg får den her søvnparalyse. Nu har jeg prøvet det så mange gange, så nu er min krop også ved at være altså, sådan bevidst om, hvad der egentlig foregår. Men jeg er lammet, og i starten der panikkede jeg rigtig, rigtig meget, når jeg var lammet, fordi jeg jo bare lød sådan og forestillede mig, at der skete alt muligt, og jeg lå bare, og jeg kunne ikke gøre noget, jeg kunne ikke råbe om hjælp. Og så havde virkelig meget åndedrætsbesvær i starten. Det har jeg ikke så meget mere. Jeg havde det lige for nogle nætter siden, det vender jeg lige tilbage til om lidt, men ellers, ja, så var det virkelig sådan, at det lå og kæmpede for at få vejret. Men altså noget af det, jeg har oplevet, det er lidt tid siden, jeg oplevede det, det var, at når jeg ligger der og er lammet og kan se rummet for mig, så følte jeg pludselig, der var et andet menneske i rummet. Og jeg følte, altså der stod sådan en helt mørk kvindeskikkelse over hjørnet. Eller jeg kan faktisk ikke huske, om det var en kvinde. Men det er i hvert fald bare, at der står en skikkelse over hjørnet. Og altså, når det sker, så jeg ligger virkelig i sengen og kæmper og kæmper. Altså sådan, det er sådan underligt at forklare, men jeg er sådan, vågn nu. Altså sådan, jeg kæmper for at vågne. Altså jeg kan komme ud af det her og komme væk fra den der åndssvage person, der står over i hjørnet. Og det er altså ikke en jeg vil virkelig understrege, det er jo ikke en drøm, fordi jeg kan se mit værelse. Jeg er bevidst. Det har jeg nok også nævnt 30.000 gange nu. Men jeg ligger virkelig bare kæmper og anstrenger mig for at få sådan, bare få en kropsdel til at vågne. Og så nogle gange, så er jeg sådan, for lige bevæget mig lidt, og jeg tænker, yes, jeg er ud af det her, og så så falder jeg tilbage ind i det. Ja, det er mærkeligt. Men jeg kan huske den her situation, da jeg blandt andet havde skyggelsen over i rummet, så havde jeg endelig fået vredet mig vågen. Og yes, vågen. Og så er jeg helt vågen, og så er der ikke noget. Og så da jeg ligger mig til at sove igen, så rører jeg bare ind i søvnparalysen en gang til. Men den her gang er skyggelsen væk. Her kan jeg bare høre min kat, den mjauer. Altså sådan, den mjauer helt sindssygt. Og det vil jo som egentlig ikke gøre noget. Problemet er bare, at jeg har ikke nogen kat lige her. Katten er hjemme med mine forældre. Og så går jeg i panik igen. Jeg er sådan, hvad fanden er det nu, der er herinde? Der er kraftedeme ikke nogen kat herinde, men jeg kan høre en kat for mig. Der får jeg også sådan kæmpet mig vågen for at smitte min arm rundt, og så vågner jeg endelig. Men fordi det er mørkt i mit rum, så er jeg stadigvæk altså i panik på det her tidspunkt, så jeg skal bare have tændt noget lys. Ja, det er faktisk det, jeg foretrækker, når jeg endelig vågner, så skal jeg bare have lyset tændt, eller jeg skal have min telefon helt ind i fjeset og lys rundt i rummet og være sådan, der er ikke nogen. Men ja, når jeg så ligesom er ude af den her søvnparalyse, så er jeg nødt til at vågne helt, altså fuldstændig, ellers så falder jeg direkte tilbage ind i det. Og det gør jeg sådan ved for eksempel at ligge på min telefon og bare scroll. Eller så har jeg fundet et nyt trick faktisk. Det kom så, at jeg var ved med mine forældre, og så fik jeg den her søvnparalyse, og blev ved og blev ved og blev ved med at komme tilbage. Så jeg gik ind og hentede min mor og bad hende sove ind med mig. Der opdagede jeg så, at okay, når jeg sover sammen med en, så får jeg det ikke. Det er som om, fordi så sker der noget mere i rummet, og så har jeg det ikke. Så derfor så er jeg begyndt at sætte musik på nu, hvis jeg vågner midt om natten og har det. Fordi sådan det her musik, det er sådan, ja, så sker der noget, og så får jeg det ikke. Og det lyder nok sygt mærkeligt og mega ligegyldigt for nogen, specielt dem, der ikke har prøvet det, fordi de ikke kan sætte sig ind i det. Men det er så virkelig, virkelig klamt og ubehageligt, og det går rigtig meget ud over min nattesøvn. Jeg kan faktisk også huske, nu jeg lige kommer i tanke om det, en anden en, jeg har haft, hvor der stod en skikkelse over hjørnet. Det var også, hvor jeg vågnede, og så jeg kan fornemme, at den her skikkelse står, ja, over hjørnet. Og så pludselig, så farer den her skikkelse bare hen imod mig. Så jeg ligger jo bare der og kan sådan kigge, og så kommer skikkelsen bare imod mig, og så jeg kan faktisk ikke huske, hvad der skete derfra, jeg må være vågnet. Men det var bare så klamt, det der med at være fuldstændig lammet, ikke at kunne gøre noget, og så er der bare en, der fyrer hen imod en. Fanden, jeg havde også et eller andet for nylig. Nå jo, for to nætter siden, der har jeg det pludselig igen. Så jeg føler, at der er en, der man skal ikke snakke med den her. Der følte jeg, at der var en egentlig mega mærkelig, men lå sådan her med hånden på min hals, altså sådan, og kørte henover, som om, at han prøvede at skære den over. Der var jeg også bare sådan, skulle vågne. Men ja, man kan så ikke helt anse det her som værende en drøm eller et mareridt, da det slet ikke er det, fordi man er jo faktisk vågen. Sindet er vågen, man ligger bare og hallucinerer. Altså jeg ved, ligesom man har set i tegnefilm og sådan noget, hvis man går ud på en tør ørken, så pludselig ser man, der er vand i det fjerne. Men det er bare noget, man forestiller sig op i sit hoved, så det er sådan. Og det gør man jo, når man er vågen. Det er præcis det samme her, bortset fra min krop er lammet samtidig, så jeg kan ikke bevæge mig.
Men jeg ved faktisk ikke helt, hvor jeg ville hen med den her video. Det er jo egentlig bare lidt en storytime om mine klamme oplevelser om natten. For jeg har fortalt det til mange af mine venner, at jeg har det her, og de er sådan, hvad fanden snakker du om? Så jeg håber lidt, der er nogen af jer derude, der har prøvet det, eller ikke, eller nogen, der har prøvet det. Så virkelig lige skriv en kommentar til mig, fordi jeg vil gerne have nogle gode tips og tricks, hvis man kender til det. Fordi det påvirker jo virkelig min nat meget, også fordi at jeg har det så lang tid ad gangen. Altså sådan, jeg er bare helt smadret dagen efter, når jeg har haft det. Så det vil sige, at jeg har været smadret de seneste mange uger, fordi at jeg har det hele tiden. Men jeg håber på en eller anden måde, at det var lidt spændende at høre om. Selvfølgelig, det var mega svært at forklare det. Men smid lige videoen et kæmpe like, hvis I synes, det var sådan lidt fedt. Og så må I selvfølgelig gerne skrive, hvis I vil have nogle andre storytimes. Og ellers så tænker jeg altså bare, at vi ses i min næste video. Hej!